teaser en igen. Den var lige lovlig lavt gearet. Sladekassen, den nullede jo nærmest kun op ad vangerne. Vi skal jo have lidt belastning på til de tunge drenge der. De må jo trods alt gå i 13 tons. Og selvom slæden har været på slankekur, så ved jeg ikke, hvad vi ligger. Ja, se, nu kunne vi få bremset ham. Så er vi lige ved at lade havetraktorerne overdøve sådan en klas. Man skulle jo nærmest tro, det var en ellert. Så Jesper Bille, han tøffer der ned af i sin demo klæstraktor, så
hygge. Yeah.
Ja, værsgo til Anders Tymke. Sort Ford Focus. Ford Crocus. Standardklasserne, hvor vi jo hopper direkte ind i klasse 1. Så de må jo så veje max. Hvordan er det nu? 3400 kilo totalt, og den klasse må så have 6 cylinder.
Den skal længere ned i kælderen. Den skal nok komme og klare det. Så længe den kan ryge, kan den også rejse. Oh, shit!